Hej. I denne podcast vil jeg give et overblik over de to kategorier typer, vi har i C#. Det er værdityper og referencetyper. Jeg vil løbende give en illustration i kode, som vi ser herover på højre siden, og i hukommelsen, som jeg vil tegne herover på venstre siden. Variabler baseret på værdityper indeholder værdierne direkte, hvorimod variabler baseret på referencetyper indeholder en reference eller en adresse til et sted i hukommelsen, hvor dataene så bliver lagret. Lad os tage et eksempel. Her ser vi en parameterløs metode m. I m's krop vil jeg erklære to heltalsvariable, som er værdityper i C#. I, som er tildeler værdien 2, og k, som ikke giver nogen værdi. I vores hukommelse kan vi illustrere det på denne måde. Øverst har vi metodenavnet, og de lokale variable er i kasserne i rækkefølge. Vi ser i her med værdien 2, og vi har k. Den har ikke nogen værdi, men vores værdityper har altid en standardværdi, og for heltal er den 0. Ved en variabeltilskrivning vil der altid ske en fuld kopiering af data, altså indholdet af variabel. Hvis jeg skriver k lige med i, vil indholdet af i blive kopieret over i k, og vi kan opdatere vores hukommelse og skrive 2 her på k's plads. En variabeltilskrivning til variablen i vil der erstatte værdien i hukommelsen. 4 bliver altså kopieret ind i i, som er placeret her i hukommelsen, og overskrive den værdi, der var der før. I og k er på ingen måde relateret. En ændring i k har ikke nogen indflydelse på i og omvendt. Mange vil sikkert ikke blive overrasket over den opførsel. Sådan fungerer de simple typer også i f.eks. C. Historien bliver dog lidt anderledes, når vi har med referencetyper at gøre, og det er her, mange ofte laver fejl. Klasser er referencetyper i C#. Her introducerer jeg en ny klasse, cPoint, som repræsenterer 2D-koordinater. Den har to membervariabler, x og y, som er offentligt tilgængelige integers, og den har en fin constructor, der sørger for, at klassen er initialiseret. Jeg laver nu to nye variabler, p og q, af typen cPoint. Det er to nye uinitialiserede referencetype variabler. Deres standardværdi vil være 0. Altså, de peger ikke på noget i hukommelsen. De har ikke en reference til nogen objekter. Jeg sætter nu p til at pege på en ny instans af cPoint. I koordinaterne 8,9. Hukommelsen for dette ser nu sådan her ud. Vi har to nye variabler i vores m. Den sidste er q, og den er 0, altså ingen adresse, og p har en adresse. Vi har skrevet det med sådan en havelåg 1, adresse 1. Den peger på et sted i vores hukommelse, hvor der ligger de her 8 og 9 gemt. Så for at få noget terminologi på, hvad vi ser her på billedet her på venstre siden. På venstre siden har vi vores stack. Det vi ser her er en frame på vores stack. Hver metodekald vil være en frame på vores kaldstack. Og på højre siden her, der har vi heapen. Det er der, hvor alle vores dynamisk allokerede objekter vil ligge. Nu har vi en situation, der ligner den, vi havde på linje 9. Vi har en initialiseret variabel. Tidligere var det i, og nu er det p. Og vi har en ikke initialiseret variabel. Før var det k, og nu er det vores q. Nu laver vi et assignment, som vi gjorde tidligere på linje 10, men nu mellem p og q. Vi skriver q lige med p. Vi opdaterer billedet af vores hukommelse, efter vi har udført vores linje 14 her, som er vores assignment. Variablen q, der før indeholdt 0, er nu en reference til vores cPoint objekt, der ligger i heapen. Dette objekt har adressen 1, vores havelåg 1, som vi skriver her, og q skal nu referere til samme objekt. Det vil altså sige, at vi på q's plads indsætter adresse 1, som er adressen til vores objekt i heapen, og vi opdaterer lige pilen her, så vi nu har endnu en pil til vores objekt. Der sker altså en kopiering, men det er en kopiering af adressen og en tilskrivning af adressen til vores q-variabel her, men ikke en kopiering af objektet. Det er vigtigt at forstå, at selvom vi har lavet
den her variabeltilskrivning, er der stadigvæk kun et objekt i vores system. Der er kun et objekt på heapen, og det er den instans, vi lavede tidligere. Vi vil nu prøve at ændre på vores objekt via begge vores referencer. Så jeg vælger først at bruge vores p. Jeg bruger p til at tilgå vores x-værdi. Jeg går igennem p, følger referencen over til x. Jeg sætter den til 3. Vi prøver at opdatere vores heap. Der står nu 3 på x's plads. Vi kan på samme måde bruge vores q til at tilgå det samme objekt. q.y lige med 5. Vi opdaterer vores heap på samme måde. Så vi ændrer ikke på adressen. Adressen er den samme. Vi ændrer på selve objektet. Altså vores data på heapen muterer. Det ændrer tilstand. Vores variabler har ikke ændret tilstand. Det er nøjagtigt det samme. Men det de peger på har ændret tilstand. Det vi gjorde tidligere var at ændre tilstanden på variablen. Det er altså ikke det der sker, når vi bruger vores reference, når vi tilgår og ændrer dataene. Opretter vi et nyt objekt og gemmer referencen i q, altså q lige med new cPoint, sige 12,14. Så vi opretter et nyt koordinat. Så vil vi på vores heap få en ny adresse. Nu indeholder q vores adresse 2. Og vi vil have et nyt objekt på heapen. Og vi vil så skulle lave vores pil om og flytte den til det rigtige objekt på heapen. Så nu har vi rent faktisk 2. Og en ændring på q har ikke nogen indvirkning på p og omvendt. Så nu har vi 2 forskellige referencer og 2 forskellige objekter. Sætter vi nu p til at pege på q, så vil vi ændre på p-variabel. Den vil komme til at indeholde 2, og vi vil opdatere vores pil, så den peger det rigtige sted hen. Og den vil nu pege ned på adresse 2, vores andet objekt. Nu er der ikke nogen referencer til det her objekt på heapen. Det kan der aldrig nogensinde komme. Vi kan aldrig nogensinde komme til at tilgå det. Så på et eller andet tidspunkt vil det blive fjernet fra vores heap. Det er en proces, der hedder garbage collection. Den fjerner alt skrald fra vores heap. Alt, der ikke kan tilgås, alt, der ikke kan bruges. Så vi ikke løber tør for hukommelse. Hvis vi prøver at tage samme eksempel, bare med value types. Vi har nemlig også komplekse value types i C#, nemlig structs, som er opbygget af flere værdier. Så hvis jeg prøver at lave en s-point, samme opbygning, vi har en constructor, og vi har 2 offentligt tilgængelige variabler, x og y, men nu er det en struct, altså en value type, så vil den opføre sig som value types gør det. Så hvis jeg erstatter vores tidligere eksempel på denne måde, siger s-point i stedet for c-point og s-point her, så vil vores billede lige pludselig se sådan her ud. På p's plads, der har vi vores struct, som er allokeret på stakken, som indeholder 8 og 9. Hvis jeg gjorde som før, siger q lige med p, så vil vores stak komme til at se sådan her ud. Læg mærke til forskellen. Vi tager en kopi af hele indholdet af vores p og indsætter i vores q. Her har vi p, og her har vi q. Laver vi nu samme øvelse som før, og bruger vores 2 variabler, prøv at sige q.x lige med 2, så vil vores hukommelse se sådan her ud. Vi erstatter x i q til 2, og hvis vi bruger x i p og sætter den til 3, vil vores hukommelse tilsvarende blive opdateret med værdien 3. Fordi det er værdityper, er der ingen relation mellem p og q. En ændring i p ændrer ikke på q og omvendt. Her er det vigtigt at understrege, at muterende værdityper, som denne, hvor vi kan opdatere tilstanden, vi kan ændre på værdierne af medlemmerne i vores struct, det er meget dårlig stil. Det er meget dårlig stil at kunne mutere value types. Netop fordi ud fra koden her, bortset fra at jeg har skrevet s foran vores point, er det svært at se, at det er en struct og ikke en klasse, at det er en værditype og ikke en referencetype. Derfor er det lidt svært at se, hvad der egentlig sker her. Man regner med, at det er det samme objekt, der bliver ændret, men fordi det er en værditype, er det ikke tilfældet. Derfor vil man som oftest vælge at lave medlemmerne i vores struct til read-only værdier.
Det vil sige, at vi kan kun tilskrive disse variabler én gang, og det er i vores konstruktor. Det var så en kort gennemgang af forholdet mellem reference- og værdityper. For at styrke din viden anbefaler jeg dig, at du løser de tilhørende opgaver. De kan findes på kursussiden.